Hvornår besluttede du for at blive soldat? Men igen, det har nok ligget i kortene hele mit liv, i og med at min far han har været i søværnet siden han var 17, og selvfølgelig hans fodspor startede i søværnet. Og hvad gjorde du fik jeg dreng? Det var bare det min far, eller hvad? Ja, det skulle afprøves. Jeg var i søværnet i 3 år, troede jeg gerne ville være civil, fik job i en bank, erfaret, det var ikke noget for mig, det der med at sidde og lave det samme hver dag. Det gik ikke. Og hvad gik du igennem for at komme ind? Jamen, det var jo standard session i sin tid. Igen, nogle fysiske prøver, 2400 meter på 12 minutter og lægetjek. Hvornår blev du første gang udsendt? Det blev jeg i 2008. Har du været udsendt flere gange? Ja, jeg har både været i Irak og Afghanistan. Hvornår var det så? Jamen, Irak 2008-2009, Afghanistan her i 2013. Kom hjem i august. Hvordan havde du så det? Fint. Nogle positive og negative oplevelser? Jamen, igen meget af det samme, at det er en meget struktureret hverdag, man kommer ned til. Man skal ikke tænke på andet end sit job, og resten det bliver klaret for en. Det er meget, at man render rundt i sine egne små cirkler dernede, og at folk de helst ikke forstyrrer i cirkler. Så jeg tror, jeg var rimelig generelt for de fleste, der jeg var udsendt sammen med, at det værste, der kunne ske, det var, at der var nogen, der forstyrrede ens rutiner. Hvordan havde din familie med det, da du valgte at blive soldat? De tog meget pænt. Mine forældre, de vidste jo godt, at det lå i kortene. Min mor var ikke så begejstret, da jeg skulle udsendes første gang. Min far han tog det meget stille og roligt. Min kone havde mødt et halvt år forinden, og hun vidste godt, at jeg skulle udsendes, så vidste, hvad det indebar. Det var sådan med mig. Har du også nogle problemer, da du var kommet hjem? Det har været ikke andet end sådan almindelige tilpasningsproblemer. At når man går fra at bo hjemme sammen med sin familie og være en del af deres hverdag, og så får de lige pludselig hverdagen til at køre uden en. Man er ikke selv en del af det, og så skal hjem og så ligesom tilpasse sig igen. Det kan give lidt nednævner. Men var det så godt at komme hjem igen? Ja, selvfølgelig. Har du andet, du tilføjer? Det ved jeg ikke.